Mit navn det er Humaira, og jeg har besøgt deres hjemmeside på Instagram. Jeg havde tænkt mig længe at få tandregulering, så jeg ringede til dem og fik tid. Jeg kom ind til deres klinik, og allerede fra første dag så startede de behandlingen, og det er jeg rigtig glad for. Altså jeg har overvejet det længe. Jeg synes, jeg er genert, når jeg smiler, og jeg elsker at smile, så jeg synes, jeg havde at jeg havde brug for at få rettet mine tænder. Så jeg synes, det var meget billigere i forhold til de andre tandreguleringssteder, så jeg kontaktede dem derfor. Og så havde man også mulighed for at betale med afbetaling, så det er jeg glad for. Altså, da jeg kom ind, jeg mødte to meget smilende damer, som gav mig en rigtig god introduktion. Hvordan det skulle hele foregå. Allerede der så jeg havde besluttet mig, at jeg skal have den behandling. Så jeg også i dag, altså jeg har min første aligners på, og jeg er meget glad for det. Så jeg synes, at det er meget godt at have de her aligners på i stedet for det andet to skinner. Det er noget, man ikke lægger mærke til, når man har dem på. Så jeg synes, folk skal gå og have investeret i sin smil hos Emberisis. Det er billigt og godt. Hvis man ikke er glad for sin smil og synes, man har skæve tænder, så synes jeg, man skal kontakte Emberisis og gå i gang med behandlingen.